Hmm. I dag skal vi først snakke om øh, ekstinktionsretter. Altså, ting, det er jo helt almindeligt at uddø. Okay. Det er helt <laughs> almindeligt at uddø. Breaking news. Ja. Det er. Til at dø. Ja, alt, alt skal uddø. Farvel. Men der er sådan lidt usikkerhed, når man snakker med øh, øh, biodiversitetskrisen. Så siger man, at ekstinktionsretten, altså retten, hvormed arter uddør, den er. 100 til 1000 gange højere end normalt. Øh, der man sige, hvorfor er den så? Hvorfor den her usikkerhed? Det skal vi lige ind og snakke lidt om. Mm. Så skal vi en tur til øh, Papua Ny Guinea. Eller det er Ny Guinea. New Guinea. Ja, hvor man har lavet sig en ny øh, aftale fra regeringens side om noget beskyttet land. Og det er rimelig ambitiøst. Det ser sgu ret godt ud, men der er også nogle minder, sådan kan det her lade sig gøre. Så skal vi snakke om bonoboerne. Mm -hmm. Knæbeaben. Knæbeaben, hippieaben. Øh, hvor man har lavet et kæmpe studie, hvor mm. der er nogen, der har observeret dem i flere tusind timer, og lidt gør op med nogle ting, som man troede var på en måde, men som har vist sig faktisk være på en ret anden måde. Et, så at sige, til den gode eller den dårlige side? Det er hver, hverken eller, vil jeg sige. Nå. Men det er jo en art, der ligger meget, meget tæt på os. Så det er jo en art, som vi siger, ved at studere den, kan vi lære noget om os selv og vores fælles forfædre osv. Så, videre. så det her studie, det har i virkeligheden en forholdsvis stor relevans, både for os og for dem. Mm. Men kommer vi ind på det? Oui. Så skal vi snakke om kvæ Brasilien eller kvæindustrien i Brasilien. Har det tilfældigvis noget med Amazonas at gøre? Ja. Nå, okay. Og det viser sig, at klimakrisen og accelerationen af denne krise godt faktisk kan få nogle konsekvenser for kvægeindustrien i Brasilien, ja. som åbenbart ikke eksisterer uafhængig af klimaet. What the fuck? Var Igen, nu? altså breaking news to uger Kan du få en bjælke på? Er du sindssyg? Der er bare gul og grøn over det hele. <laughs> er du sindssyg? Så kommer der hurtige nyheder. Der er to stykker. Den ene handler om brillebjørn, den anden handler om tapir. Begge to foregår i Sydamerika. Mm. Så kommer der en quiz. Ja, men den er jo lidt anderledes, end vi meldte de sidste uge. Jeg har lige prøvet noget nyt, fordi jeg faldt over noget sjovt, synes jeg. Men mm. det vil vi finde ud af, når vi kommer der til. Er der lyd på? Nej. Er den svær? Nej. Så er nem uden Ja. To karakæko? Nej, nej. Åh, oh, hvad tæt på. Du har ikke, jeg har ikke engang sat præmisserne op endnu, og du begynder at gætte. Okay. Grand ja, ja. Så kommer der spørgsmål fra lytterne. Der er ja. to stykker. Det ene det er fra Victor, det andet det er fra Sofie med PH, ligesom kæft Og så har vi også en kommentar. Og en lytterkommentar. Ja, som jeg flaggede, fordi vi er i afsnit 210 sagde et eller andet med ild i fortiden eller sådan noget. Der er kommet et langt udførligt svar for Jonathan. Og mange tak for det. Tak. Det er, når vi bevæger os ud i kemien, øh, så tit så øh, kommer vores viden simpelthen til... Mm. Den møder den møder sine begrænsninger. Ja. Skal vi til det? Ja, tak. Velkommen til den dyrske times podcast. Jeg og, vel... og, velkommen til Jeg dig, sagde. Alex. <laughs> Jeg sidder her sammen med mig selv, Alexander Holm, undertegnet, og Mathias Bondukim. Ja, tak. MBK, hvordan står det til? Øh, solen skinner det forår. Alting er godt. Der er ikke noget at brokse over. Hvad med dig? Får du trænet lidt meget ekstra, eller hvad? Jeg synes, de der arme, du gør jo kraft, som jeg snart ikke i gjort mere. Jeg har løbet... trænet rigtig meget ekstra, og det er faktisk lidt begyndt at blive et problem, fordi jeg taber mig ikke rigtig samtidig med, at jeg træner særlig meget. Så ja, ja, der er lidt nogle ting, jeg er begyndt ikke at kunne passe derhjemme. Det er ikke så godt. Men du løber jo vildt meget. Ja. Får du vel brændt en masse kalorier af? Ja, men du, jeg erstatter dem jo også igen, ikke? Mm. Du, jeg, prøver, jeg prøver at lade være med at, at lave den, den helt ekstreme. Jeg har en eller anden teori om, at, øhm, og det kan jo være, der er nogle diatister på lignende, øh, som kan bede eller afkræfte det her. Jeg har sådan en teori om, at øh, sådan noget, man snakker om maintenance-kalorier, mm. det du bare skal have kørende, for, fordi du sidder og fidgeter, og trækker vejret og sover, eksisterer og alt det der. Ikke? Mm. Den ligger jo som regel et eller andet sted. Jeg tror for kvinder, der ligger den typisk nede omkring de altså start-20'erne, og for mænd, der ligger den lidt tættere, måske på slut og jeg har lidt en idé om, at det er ikke godt for kroppen at ryge under maintenance kalorier. Fordi så sulter du dig selv. Men hvis du ligger omkring maintenance kalorier, men så træner dig i et, hvad kan man sige, et underskud derfra, så er det bedre. Så jeg spiser trods alt stadig en, en, en del mad, men prøver så at træne og løbe mig for resten. Giver det mening? Ikke helt. Du træner, du, er det fordi, du spiser mere, okay, end du så, brænder af? Så lad, så lad, os sige på en uge, for eksempel, hvis du skal tabe et kilo om ugen, ikke, så skal ja. du spise, jeg tror det er omkring 7.000 eller 8.000 kalorier i underskud. Det vil sige, på syv dage, der skal du måske lægge omkring 1.800 for en voksen mand, eller altså modsat 2.800 for at kunne mm. øh, blive beholdet. Men i stedet for at spise 1800, så spiser jeg stadig 2800, men prøver så at træne mig op til 3800, hvis jeg gerne vil tabe et kilo om ugen. Så du pakker egentlig muskel på, og derfor vokser du? Har jeg mistet dig fuldstændig? Fuldstændig, mand. Jeg mener, det underskud, jeg prøver at skabe, ikke? det prøver jeg ikke ved at spise under, men det prøver jeg ved at træne. Sådan så jeg forbrænder flere kalorier, end jeg indtager. Og okay. ikke spise under det, jeg har brug for. Hvorfor virker det så ikke? Det ved jeg heller ikke. Så forbrænder du mig ikke? Nej. Men, du br men det, bruger, men, det, er for at sige, at jeg prøver ikke at sulte mig. Altså, det er det mere, det jeg mener. Helt sikkert. Mm det vil også være med alt det træning, du laver, hvis du sulter dig oveni, huh så begynder du bare at æde muskel. Men det er, ja, men det er også svært ligesom, at tage på muskelmæssigt, hvis man spiser et kæmpe stort underskud, tror jeg. Så det tror jeg faktisk ikke rigtigt, du kan. Nej, overhovedet ikke, det kan du ikke. Nej. Så kan man gør sådan noget, lave sådan nogle små hacks, hvor du tager sådan noget super mange branch chain amino acids, og så mm. kan du ligesom signalere til musklerne, sådan, nu skal der bare pakkes muskel på, og vi må ja. ikke brænde noget muskel af, nærmest sådan omvendt kortisolagtigt. Men... Og spise rigtig, rigtig mange proteiner rigtig mange proteiner, og så sørger for sådan at lave sådan nogle små... Og nu er jeg ude på et område, hvor jeg ikke er sikker på, at det, jeg siger, det er rigtigt. Mm. Apropos kemi. Mm. Men at, så lave sådan nogle små øh, spikes, spikes, så hver gang, at du vil begynde at brænde muskel af, så signalerer du lige sådan, nej, nah, nej, nah, der er rigeligt med energi i mm. den her krop. Jamen, der, er, men der er alle de der små big bucks ting, altså, og jeg, kan godt, jeg bliver lidt forvirret af dem, så er det sådan noget med, du skal træne i, i zone 2, som er sådan et bestemt område af din pulsvide, så er det sådan noget... 120 140 ikke? Ja, yeah, det omkring. jeg tror faktisk godt, den kan være højere, fordi så er det jo sådan noget med, at din VO2 max, som din zone 2 bliver beregnet ud fra, den ændrer sig så hen over tid, så du ligger som regel ved 220 minus din alder. Så hvis du er 30, så ligger du på 190, og så er det så været 75 procent af det. Og, sådan, ja. og det bliver sådan noget, det bliver sådan noget nitty-gritty science, hvor jeg tror, det hjælper ikke rigtig nogen. Der er kun én ting at gøre i den der situation. Ja. For det første, får dig et øh, sådan en pooltur her, fortæller dig alt for det andet, når du tager ned træner. Det har jeg. Det var mig, der anbefalede det. Det mm. må bare se. <laughs> Husk, når du tager ned træner, er alt over tre reps, det er cardio, bro. Lige præcis. Ikke? Ja. Ned, løft. Mm. Yeah. When in så er det chest day. Altid. Yeah. Og curls. Får du træne? Det gør jeg faktisk. Mm. Øhm, Kører nogle små, hurtige træninger. typisk 20 minutter, en halv time ja, mere kan jeg ikke lige få presset ind, til, når jeg lige at kørt en tre øvelser eller et eller andet. Det har også været en øvelse for mig. I stedet mm. for at, at, gå og tænke, at jeg skal løbe 30 km hver gang, jeg er ude at løbe, så måske bare komme ud og løbe 5, når jeg kan. Eller komme ned og træne i 20 minutter, bare lige få taget nogle armbøjninger eller et eller andet. For jeg kan lynhurtigt godt bare afskrive det. Nå, men hvis jeg ikke har en time, så, så kan jeg ikke nå det. Ja, der vil jeg ja. sige, ja. De der små hurtige træninger, de kan altså også noget. Mm. Jeg håber at det er nærmest det eneste, jeg laver. <laughs> nå. Vi, er. Øh... Delte vi lidt vand i sidste uge, da vi lagde et klip op omkring noget madspilsmærke? Det tror jeg. Ja. Vi delte dem 90-10. Ja. Største delen af dem, der ligesom responderede på ja. klippet, det var jo det med, at du snakker madspil. Og... Ja. ja. vil du ikke lige break det ned? Jo, så det, det handlede om for mig, det var, at jeg, synes, jeg havde lidt det der marketingstrik. Jeg tror måske også, vi fik klippet ud af klippet, så konteksten mangler måske lidt. Ikke? Mm. Men jeg synes, marketingstrikket er lidt irriterende, fordi det ligger sådan en synes jeg, lækker med æ. E. Lækker sådan en underlig skyldfølelse på forbrugeren. Så er der hele det her udbud efterspørgselsagtige argument, som så bliver sat i spil på en eller anden måde, hvor det så begynder at handle om, jamen du... Det er sådan, du, du stemmer med dine pengepunkter og alle de her ting. Og, og lige pludselig så blev debatten inde i et kommentarfelt meget større end, end hvad der var meningen på min tid. Det var i virkeligheden bare at sige, at jeg synes de der madspilsmærker, der ligger det ansvar over på forbrugeren, men det lægger det over på den industri, der ligesom aftager produktet for at sælge det til, til forbrugeren. Øhm, og der kunne jeg godt mærke, at der, sådan, der tabte vi nogen, men vi fik også rigtig mange med. Jeg tror, overordnet set, hvis jeg kigger på det klip, og hvordan det er faret, der er meget, meget, meget få, der er uenige, men ja. dem, der er uenige, de er, sådan, de er kraftigt uenige. Ja. Og der er det sådan noget med supermarkederne kører bare det, som folk vil have, og det klassiske argument ikke, med, at de bare har underlagt nogle mekanismer, og de har ingenting, intet ansvar ja. selv. Ikke? Er sådan, hvorfor, stiller du, hvorfor går du så meget i forsvar for et supermarked? Ja, det forstår jeg. Er alt, du kan stille dig på, til skuds for? Men igen, det er jo være, der er nogen, der bare elsker superbruden virkelig meget. Men det, men det, bliver også sådan et underligt markedsøkonomisk argument, hvor at det er som om, når man, når man begynder at snakke om markedsøkonomi, udbud, efterspørgsel og alle de her ting, ikke? så er det som om, at man kan fjerne alt, hvad der hedder moral og etik fra det på en eller anden måde. Ja. Især hvis du er forhandler. Og jeg kan godt forstå, at man måske på en eller anden måde kan fraskrive sig, øh, hvad kan man sige, folks øh, lyster. Altså det er jo ikke din skyld, hvad folk har lyst til. Men du bestemmer jo stadig, hvad du selv sælger. Præcis. Altså udbud, efterspørgsel, så kan vi også snakke, øh, hvad der hedder narkotika og alt muligt andet. Det er jo bare udbud, efterspørgsel. Så er der, der er ikke er... noget moralsk eller etisk argument i det lige pludselig. Ja. Og ikke for at sige, at det er det samme. Det tror jeg også, jeg fik sagt sidste du. Ikke for at sige, at det er narkokarteller. Men hvis du gerne vil bringe det argument i spil, så er det anarki. Ja. Hvordan det? Hvordan er anarki? Fordi så bryder alle reglerne, eller hvordan? Jamen altså, hvis det bare handler om altså, folks lyst til at gøre et eller andet. Hmm. Det er jo anarki. Og hvis det er de oh, spilleregler, måde... vi ligesom, ja, ligesom kører efter, jamen så kan vi jo bare give op på det hele. Det griner han, det er, det vidste jeg slet ikke, men anarki, det er jo præcis det samme som frileg. Ja, ja. ja, ja. Det tror jeg i hvert fald. Jeg tror, der er nogle anarkister derude, der gerne vil du, ø, bekæmpe <laughs> den argumentation også, men, ø, men ja. De har jo altid kaldt det, anarkisterne deres største interesseorganisation i Danmark, den hedder Fri <laughs> ja, der er jo Frikvarteret. Der er jo også en gårdvagt på, er der, ikke? Jo, men ikke hos så... dem, dem. dem. Ikke hos dem. Der er det bare, åh, oh, oh. vi bakker lige, hvad vi vil. Nå, det kan godt være, at jeg har pustet mere til den debat, end, end der er brug for. Ja, men det skal man nogle gange. Ja, yeah. ja. Nå, jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre ved det. Jeg synes bare, at det er lidt irriterende. Fordi det er jo, det er jo overproduktion på en eller anden måde, og jeg synes lidt... Og det tror jeg måske også, de fleste kommunikatører, der arbejder professionelt med det, de vil, de vil være lidt enige i, at det ligger et underligt ansvar på forbrugeren, mere end det kigger indad som organisation. Mhm. Og der, ja, og der er mange eksempler på det, synes jeg, hvor supermarkedet siger sådan, vi sælger det, folk vil have, så er det sådan, jamen hvorfor? Så er der jo også mange af dem, der træffer nogle valg, hvor de lige pludselig går i en anden retning, så siger de for eksempel, vi vil ikke længere sælge ål, fordi det er kritisk troet. Og man kan sige, det sender et ret godt signal, og det er jo, der ligger jo noget, et formidlende signal, og det er også fordi, at så fatter folk lige pludselig, okay, ålen er faktisk kritisk troet, så man kan ikke engang købe i supermarkedet, mm. så vil vi jo ikke have den. Nej forestiller mig, at der er nogen, der ved tænke. Ikke? Og man kan sige, de vil også sende et signal med mange af de andre. Altså sådan noget som flæskesteg også, for eksempel. I stedet mm. for at sælge flæskesteg til en tiger for et halvt kilo, så sige, det vil vi simpelthen ikke mere. Mm. Fordi at vi vil gerne have, at prisen skal reflektere et, et kvalitetsprodukt, ja. hvor der er tænkt dyrevelfærd osv. Mm. Hvor det vil også sende et stærkt signal. Jeg tror, grund grunden til, at de ikke gør det, ikke? Mm. det er fordi, at de tjener penge på det. Ja, selvfølgelig er det det. Der. Og så gemmer de det bag det andet men. Der er selvfølgelig også nogle aktionærer derude, der i evig vækstparadigmet skal have et større og større overskud hvert år, så selvfølgelig. Mm. Så er du snart dårlig om vækst. Nej. Kan jeg, få, kan jeg høre det? Det er magisk. Kolossal vækst. Mere vækst. Tak, tak, større vækst. Tak, så hopper vi til den første. <laughs> ja, tak. Bondo. Mm. Når man har en sådan masse uddøende, ikke? Ja, tak. det har vi jo haft nogle gange før her på planeten. Vi er, øhm. er nået til afsnit 6 på en eller anden måde, ikke? Oh. Jo. Ja. Jo, det kan man sige. Ja. Øh, vi har haft nogle stykker, det er sådan en gang imellem her på jorden, så sker der et eller andet. Det kan være for eksempel, at der er en meteor, øh, der er 10 km i diameter, som banker ned lige over til højre for Mexico. Når den slags ting sker, så kan rigtig meget af livet på planeten simpelthen øh, dø. Uddø. Med, med andre ord, også uforsætteligt på en eller anden måde. Ja, det er, ja, det må man sige, hvad nu uforsættelige betyder. Det er bare ikke vores skyld. Ja, ja præcis. Ja, jeg sad lige og tænkte, sådan, kan jeg lige købe mig et sekund, mens jeg tænker over det? Nej, jeg skulle sgu for dum. Jeg bliver nødt til, jeg bliver nødt til at indrømme det. Ja, øhm, yeah, fuldstændig uforsætteligt. Nu er vi så et sted, hvor at, øh, vi kan se, at som sagt, en masse af livet på planeten her, det er ved at dø. Mm. I den her sjette masseuddøen, også kaldet øh, biodiversitetskrise. Øhm, og den her gang, der er det så på grund af noget menneskelig aktivitet. Vi har simpelthen lavet noget for meget ballade her på planeten, og nu kan vi se, at livet det ligesom lider under det. Og når man så snakker om sådan en her øh, masseuddøen, og den her, vi er i gang med nu. Sådan en krabat. Sådan en stor, kompleks lømmel, du. Ja. kan <laughs> <O, olipanik> i død. <laughs> og der kan man se, at der hører man tit, altså estimaterne, når nogen, snakker om det. Også sådan førende eksperter siger, at men arterne uddør nu, 100 til 1000 gange hurtigere end normalt. Nej, det er hurtigt. Det er rigtig hurtigt. That's never a good sign. Altså, very bad signs. bad signs. jeg kunne ikke lade være at tænke, det er jo en faktor, altså, vi snakker jo en tidobling, hvordan, er det 100 eller er det 1000 gange, eller hvor ligger vi egentlig mm. henne? Og lurer på sådan, hvorfor er der det her store udsving? Altså, vi er ikke i tvivl om, at ekstinktionsraten, altså den her rate, hvor mod arvet uddør, den er højere end normalt. For mm. det er normalt at uddø, de, vi kan se, at sådan en pattedyrsart, den bliver meget, det er sjældent, den bliver mere end 10 millioner år gammel. Sjældent faktisk bliver mere end 5 millioner år. Det er sådan noget, den har ligesom en udløbsdato, apropos vores tidligere samtale, ikke? Så bekæmper kan bare et uh. Men det her med, at man så siger, okay, det er store udsving. Hvorfor er der den her usikkerhed? Og det har jeg så lige siddet og kigget lidt på. Mm. Og nørdet. For... Og er, det her, er det her frisk fra Alexander forskning, eller er det andres forskning, som Alexander han har fundet? altid andres forskning. Okay. Ja. Ja, men vi breaker det. Ja. Det er noget klippe klister noget hvor jeg sidder og læser lidt ind og ser okay. Læser lidt her, læser lidt her, ja. stykker lidt sammen. Øhm. En slags mosaikafakter. Ja. Og hvis jeg nogensinde siger, det skal man også, kan lytte, det skal du også vide, hvis jeg en dag siger, jeg har forsket lidt, ja. så sluk. Så, så, så sluk. jeg er ikke forsker. <laughs> ja. Og jeg er sådan, pff, det er ikke helt P, på det. P-værdi på 0,05. Ja, ja. Hold nu kæft, mm. hold nu kæft. Bare sæt den på fejlmagen? Ja, ja der præcis. Er <laughs> Bare sæt den. Usikkerhed og statisti, statisti, statistisk, statistisk, signifikant. Ja, ja. Stop jer selv. Hold da op. Vi kører. Øhm. Når man kigger på det her, mm. så har man kigget på, for eksempel, så er der en gut, der har kigget på, okay, hvor hurtigt uddør, hvor mange øh, pattedyrsarter er der uddød over de sidste mange tusind år, mm. versus de sidste 500 år. Ja. Og så kan han se, okay, der pigger den, så stikker den helt af. Så tager han den her stigning, der er i antallet af pattedyrsarter, der uddør hen over de sidste 400 år, cirka, og så ekstrapolerer han, og så siger han, hvis vi det ikke bare fremskriver jeg ja, tak. Ikke bare gælder pattedyrene, men det her også, den her tendens, vi ser også pattedyrene, også gælder de andre dyregrupper. Ja, ja. Så kan vi godt se, okay, der uddør rigtig, rigtig meget, mm. og der uddøde cirka så meget før, så har vi så høj, høj en stigning. Mm. Det er så der, hvor du kigger på vivuldyr, altså dem, der har en ryggrad. Nogle vil sige for hurtigt og for mange, andre vil sige fucking heavy. Det er ikke engang løgn. Ja. Og nogle vil sige sådan, har du ikke set, hvad Bjørn Lomborg <laughs> ja. det her? Det var så det, hvor han ville kigge på. Ja, ikke noget. Det, han, vil bare, det, han vil bare kigge sådan her. Ja, Ja, ja. Men det, men det, det grineren med Bjørn Lomborg, det er jo altid det der med, at han, sådan, han identificerer sindssygt mange problemer, mm -hmm. og så siger han, men vi bliver jo nødt til at fikse nogle af de nemme først. Og så er jeg sådan, kun, så lad os, så lad os starte. Og så, ja. Men der kommer aldrig rigtig noget ud af det. Det der, det er så groft. Det er så groft. <laughs> en anden ting, man så kan gøre, det er, at man kan kigge på alle de arter, som... Altså hvis man kigger på indværteprater, ting uden en ryggrad, kribble, mm. krabble, ja. insekterne, og det sneglene og æderkopper og skorpioner osv. Og, og hvis man kigger på dem, så har man en indikatorgruppe, man har kigget på en gang imellem, som er landsnegl. Og hvis du så kigger på dem og siger, hvor mange af dem er egentlig uddød, og så har du kigger på nogle øer, og så kan du se, alright, de dør rimelig meget hurtigere end normalt. Hvis man så kigger på det og siger, hvad nu hvis det her gælder andre lignende grupper af dyr, andre ja. invertebrater, så lige pludselig vil du have et meget højere tal, fordi så arts antallet, så snart du bringer ting ind, der ikke har en ryggrad, det eksploderer jo, fordi de dyr, der har en ryggrad, de udgør artsmæssigt cirka 1% af arterne på jorden. Mm. Må jeg spørge om noget irriterende lige her nu? Ja. Det lyder lidt som om, at det sådan, man har nogle arter, hvor man det kan ejer i kulminen på en eller anden måde, ikke? Ja, indikatorarter. Ja. Indikatorarter. Hvordan beslutter man så for, at det der, det skal være den-agtige indikatorart? Er det, ja. fordi den så er mest udsat, eller mindst udsat, eller? Rigtig godt spørgsmål. De tit, når man vælger indikatorer, så tager du dem, der er nemmest at, at observere. Mm. Fugle ja. er som gruppe mm. den bedste de, indikatorgruppe, der findes. De larmer? De larmer helvedes til. De er oppe i luften? Ja, de flyver, de er tit farverige. De er farverige? Ofte, er altså i trupperne ja. i hvert fald, ikke? er også derfor, fugle er det mest monitorerede, der overhovedet findes. Mm. Næste, Og fordi det, der er en masse nørder. Ja. Det er jo så, det med, derude. med, med et pænt ord kalder <laughs> ornitologer, ikke? Ja. Eller fuglebingoer. Mm. Og efter fuglene vil det være øh, pattedyrene, der ligesom er nummer to. Mm. Og hvis vi kigger på insekterne, så vil... for eksempel, ikke? Den er let at finde. Bænkebideren er faktisk ikke et insekt, men et krabstyr, Hold man tæt Det er et landlevende krabstyr. Det er meget, meget sent. Ja, ja, men tæt på. Ja, tak Sommer, for i dag. <laughs> Sommerfuglene. <laughs> ja. Sommerfugl er et rigtig gode indikatorer blandt insekter. Mm. De er også farverige og flyver. Yes. Jeg siger ikke så meget. Det er sjældent, man hører en sommerfugl klage. <laughs> men det kunne de godt, fordi de har det hele at tale. Æh, dårlige indikatorarter, det kunne være sådan noget som... Pad... Mundvarpen. Mundvarpen er en rigtig skiden. Men der kan man igen, du kan tælle skud. Æh, mange af vil være... Ej, de kvækker selvfølgelig en del af dem. Mm. Ormepæder for eksempel. Ja, Dårlig indikator. Ja, der er ikke engang nogen, der ved, hvad det er. Nej. Du ved dårligt nok, hvad det er. Præcis. Dårlige indikator. <laughs> Nematoder. Ja det er meget, jeg har mm. nogensinde hørt dig selv sige, ja. bakterierne er også dårlige, ja. har du nogensinde hørt dig selv sige, åh oh, kæft, far, der er der mange metoder her. Ja, det er du sindssygt, det siger det er minimum fire gange om ugen. Hmm. Springhaler. Ja, springhaler. modskorpioner. Mm. Vandløb. jeg ja, kunne blive Simpelthen. Små krippekrablerarter, mm. specielt hvis de er uanset i farver, og der er ikke er nogen, der nørder mm. dem. Dårlige indikatorer. Ja. Okay. Og hvis vi snakker planter, så er sådan noget blomsterplanter, træer, selvfølgelig store træer, som mange kender. Mm. Øhm, Nemme at identificere. Mos, dårlig. Mm. Det er svært. Der er mange arter, de er svære at kende fra hinanden. Man skal nørde det. Du skal helt ned i mosset. Mm. Dårlig indikator. Det har jeg altid sagt. <laughs> I mosset og målet. I mosset. Nå, var det svaret på spørgsmålet? Ja, tak. det er ret svært også at erklære en art uddød. Mm. Det er ikke noget, du bare lige gør. Du skal jo undersøge nok, at den ikke er der, til du kan overbevise andre om, at det er rigtigt. Ja. Så du skal jo virkelig lede Ja, fordi det er jo ret sindssygt at være sådan Den findes ikke længere Hvordan ved du det? Jamen jeg har gået og let i fem år nu Og jeg har ikke fundet den igen Den går. Du må ikke bare gå og kigge en gang jo Og sige, er den her? Nej, den er færdig Det er virkelig svært Og nogle gange har man erklæret noget uddødt Det er sjældent, men det er sket Og så er det slet ikke uddødt alligevel Altså der vil være det Næos frugtsommerfugle Eller frugtdue, eller sådan noget, som vi snakker om Ja, det er rigtigt Næos frugtformusen, ja Ja, frugtduen Som Måske den er der. Ja. Det kan være, der bare ikke er så mange. Ja. Der var, hvad fanden er det, den hed? En sel fra, jeg tror, det var på Guadalupe. Hvor man var sådan... Dan Guadalupe. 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 Dan Don. Ja. Øh, og så har man fundet den igen. Nu er der 20.000 af dem. Ja. Sådan, den var helt uddød, var den vist ikke. Det er jo sådan noget, der ikke kommer til at ske med Vaquitaen, kan man, kan man sige. Ja, det kan jo være, at Vaquitaen bare findes i, i Limfjorden? Ja. Og der er ikke nogen, der kigger, fordi man tror, at hele lortet er dødt <laughs> det er bare, Den ligger bare i Vejlefjord og hygger sig. Fuldstændig. <laughs> Hvad er det der? Det er en slimbad. Er det en vargita? <laughs> ja, en ja, okay. Så det er svært at erklære arter uddøde, og derfor er der jo også nogen, der så har kigget og sagt, hvis vi nu lige tager højde for, at der er nogle af de her arter, hvor vi tænker, at de er sgu nok uddøde, selvom at vi ikke lige har bevist det. Hvordan ser tallene så ud? Og så vil du også igen se, at så kan du de her tal virkelig svinge, om det så er 100 eller 1000 arter, ikke, mm. der uddør eller 100 retten er så meget højere, så er der noget, der hedder the species area relationship, er som ja. art-område-forholdet, øh, hvor man vil sige, at jo større en eller andet, et eller andet økosystem er, et eller andet, en biotop, jo flere arter vil der være i. Biotop, det vil være regnskov, for eksempel. Ja. Og det giver jo også mening, kan man sige, fordi hvis du kigger på Amazonas, ja. det er det mest artrige område i verden, ja. fordi den er fucking stor. Hvis Amazonas var på 1 kvadratmeter, mm. så ville der ikke være lige så mange arter. Det er forskning. Øh, men, djævelens advokat, ja. Sahara. Det er, ja, men der vil man sige, at i Sahara, det er ikke en naturtype, hvor man vil tilskrive særlig høje om. Ja. Man kan til gengæld sige, at hvis Sahara var lige så stor, som den er nu, versus hvis den var på en kvadratmeter, så ville der være flere arter, hvis den var, som, hvis den, var som den var nu. Ja, ja. Til gengæld, så er der, når man så prøver at regne på ja. det her forhold mellem uh, species area og... Hvor, meget, hvor mange arter vil forsvinde efterhånden, som et eller andet habitat, det svinder ind. Mm. Så har man set flere eksempler på nu, at det stemmer ikke helt så overens med de modeller og de beregninger, man har lavet. Mm. Så der er man sådan... Det er jo igen noget med, at hvis man så siger, okay, vi har mistet så og så meget tropisk regnskov, så må vi have mistet så og så mange arter. Mm. Næh. Næh, okay. Så der er rigtig mange ting, der spiller ind her. Og så er der en sidste ting, som også gør det her rigtig, rigtig besværligt. Så irriterende er sådan nogle videnskabsnørder, der de bare går efter fakta, og så retter ind efter det, ja. hvis man lige har undersøgt det igen. Ja, det er ikke aløg, men det er jo på, jeg synes, det er, et meget sådan, det er et sundhedstegn, det med, at man siger sådan, fuck, man en standardafvielse på 10 gange tallet. Ja. Øhm, en sidste ting, der er, det er, at der er rigtig mange arter, som øh, er blevet beskrevet som en ny art mere end en gang. Mm. Og hvis man tager de her nu, på nuværende tidspunkt er der vist nok beskrevet omkring 1,9 millioner, 2 millioner arter på planeten. Hvis man fjerner dem, der er duplikater, mm. altså hvor det er arter, der er beskrevet flere gange, øh, så har vi omkring 1,5 millioner arter. <laughs> der er jo mange, hvor at, så finder man dem, for eksempel det kan være, at du finder den i et larvestadie, ja. og så når du finder en voksen, så er den noget helt andet. Øh, Eller så er det, det den der sommerfugl, vi har set før? Fuldstændig. Ja. Øh, og der er et eksempel, jeg fandt, nu kan jeg ikke huske, hvad fanden det var, den hed, men der var en snegl, som er det, er det dyr, jeg nogensinde har hørt om, den organisme, jeg har hørt om, som har fået, er blevet beskrevet flest gange af videnskaben. Okay. Og hver gang har den fået et nyt latinsk navn. Ja, perfekt. Hvordan, hvor mange gange, den var beskrevet? Nu kan uh, jeg 14. Nej, det er faktisk næsten tæt på, på en måde. Det er næsten tæt på, på en måde. Du, hvis okay. lige, det er lige før, hvis du smækker et nul på, så er du der nærmest. I Jesus Kristus. 113 gange Nå, okay. var den her snegl beskrevet i videnskaben. Yep. Man kan sige, det er også det, hvis der sidder nogen for 50 år siden nede i New Zealand og beskriver og der så sidder nogen i Indonesien, og så er der nogen i hvad ved jeg, Sverige, hvis det er en eller anden ja, ja. ud ja. globalt der, så er det sådan, hvordan skulle de vide det? Også hvis man bliver det ivrig. Fuldstændig. Der er den jo. Ja. Der hvad var det, er den med mand. Det er sgu da en ny art. Og så hvis det har været før, du har kigget på DNA, du har jo heller ikke DNA-profiler på langt de fleste arter. Nej. Så det ved jeg da godt. Ja. Hvordan skulle du matche dem? Det er jo dyrt at lave en DNA-profil på en art. Ja. Og Jamen, der er så meget. Man har gjort det med nogle grupper af dyr, fordi sådan... Jeg så giver det mening. Og man laver jo de her biblioteker, men du har slet ikke alle arter. Nej, nej. De fleste gange, når du tager... Hvis du skal lave et eller andet... Hvis, du, hvis vi går ud og tager en eller anden prøve af noget... Øh vi tager til Jylland, vi finder en ulvelort, mm. og vi ligesom finder ud af, hvad for noget DNA... Det gør Nej, det er selvfølgelig <laughs> rigtigt. Ja, ja. Sverige finder en ulvelort. Ja. ja, og så laver vi en uh, DNA-profil på den, finder ud af, hvilket DNA er der i lorten, ja. altså hvad den spist? For at finde ud af det, så tager vi jo det DNA, og så blaster vi det, kalder man det. Så sammenligner vi det med en database, mm. så vi kan se, om vi kan genkende noget af DNA, DNA'et. Ja. Ligesom når du skal bruge fingeraftryk. Ja. Men de fleste fingeraftryk for de fleste arter, dem har du slet ikke. Nej. Så har du noget for familien. Vil nu... også gøre sig gældende med fingeraftryk forhåbentlig? Ja. Men ja. Mindre, vi har dem alle sammen igennem vores telefoner nu? Det kan selvfølgelig være. Tak, Kina. Mm. Øhm, men der kan man sige, så har du måske slægten, eller du har familien, eller du har sådan noget, så du kan se, okay, det er et pattedyr eller et eller andet. Men det er simpelthen derfor, der er så meget usikkerhed omkring det. Nå. Var det ikke en meget fin lille taksonomisk, super nørdet... Øhm, jo, men man kan sige, nød. under alle omstændigheder, ikke? Uh. om den ligger på, hvad var det, 100 mm. eller 1000, mm. det er stadig ret meget. Yeah. Altså, yeah. hvis der var nogen, der kom og sagde til dig, i et hvilket som helst andet scenarie, yeah. du ved, enten så kan du tjene, øh, lad os sige, 3000 kroner, eller yeah. også så kan du tjene altså 100% mere end det. Uh. det. er Altså, whole lot. Yeah, så og ret. så tusind gange mere. That's a whole lot, lotter. Ja. der er jo også nogen, der mener, at der slet ikke er en biodiversitetskris. Der er mm. blandt andet ham, øhm, formanden for... Skal vi snakke Venstre i dag, eller hvad? Det er tæt på. Ja, det er faktisk <laughs> lidt. Der er jo ham, formand for a Skovgruppen. Ja. Dem, som er, hvis der kommer traktordemonstrationer i Danmark, så er det dem, der kører først. Ja. Ironisk nok, ja. med hensyn til navnet. Ja. han sagde her for et par år siden, ham formand der, at Ler Værmelin, den forhåndværende miljøminister, ja. hun har slet ikke ret i, at der var en biodiversitetskrise der var der masser af biodiversitet. Han havde set har og alt muligt ude på mm, hans marker, så hvor, hvis, hvorfor var de ikke væk, hvis der var en biodiversitet? Det var jo en af de få ting, hun rent faktisk havde ret i, kan man sige. Det må man sige, at der ramte hun da plet. Så nogen vil mene, det er 0 arter, nogen vil sige, det er 20 arter, der uddører om dagen, mm. nogen vil sige, det er 150 arter om dagen. Der er sikkert nogen, der vil sige, der er flere også. Men mm. øhm, der er en stor standard, vil, men et er sikkert, de uddør i hvert fald hurtigere end normalt. Mathias Bondo Kim. Ja, tak, Alexander. Vi skal til mm. Daddy Ny Guinea. Ja, tak. Hvordan går det dernede? Jamen, det går både godt og dårligt. <laughs> jeg savner det. Det forstår jeg. Fand, fandt vi nogensinde ud af, hvor mange guineaer der var? 60. Der var 60? Sikkert. Måske. der var tysk guinea, fransk guinea, ikke? Jo. Daddy Ny Guinea. Så er der guinea. Mm. Ny Guinea. Ny Guinea. Guinea -Pix. Guinea -Pix. Og så er der Guinea Bissau. Guinea Bissau. Og så ligger der... Jamen, der er jo så mange genier. Og det sjove er, at vi har fået at vide så mange gange, hvad det betyder. Jeg glemmer det fandme hver Nej, gang. Jeg kan heller ikke huske det. Jeg glemmer det simpelthen hver gang. Ja, men var der noget med menneske eller sådan noget? Mm, ja, det kan godt være. Er der nogen, der gider at skrive ind for 42. gang? Kan I ikke hjælpe os også, også du <laughs> idioter her? Vi fatter ikke noget. <laughs> det er noget. så grineren, vi har... Det er faktisk sjovt, ikke? Vi har snakket om det så mange gange. Alt muligt underlige fakta, vi kan huske, ikke? Ja. Om alle mulige mærkelige ting, vi har snakket om. Ja. Men lige den der, den klipper. Lige den der. Hver gang. Jeg ved ikke, hvorfor den er så svær. Jeg ved fandme heller ikke. Den er glat som en ål, du. Ja. Men vi undersøgte det også på et tidspunkt. Jeg kunne ikke finde svar på det på internettet. Nej det kunne jeg godt med. Jeg er så altså også lidt skarmere end dig, kan man sige. Så ja, ja. er dine videnskabelige journaler. Der på. noget... blip, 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 Siri. Excuse me, Mr. World Wide Web. Ja, Siri, help Okay. Ja, yeah. vi tager til Ny Guinea. Papua Ny Guinea. Mm. Det er jo sådan, Ny Guinea, det er den her ø, som er delt op, mere eller mindre faktisk lige på midten. Til venstre, det tilhører Indonesien. Til højre, det er sit eget land, som hedder uh, Papua Ny Guinea. Eller her i podcasten, det er det Ny Guinea. Ja, tak. Og 70% af Papua Guinea er dækket af tropisk regnskov. Mm. Og meget Danmark? Det vil man sige, det er nærmest bare omvendt. Mm. Øh, på trods af, at øh, så stor er øh, Papua Guinea ikke, men på trods af det, så er der altså 5% af verdens terrestriske arter findes simpelthen i det her land. Så der er ekstraordinært, ekstremt høj biodiversitet. Mm. Der er noget, der er værd at passe på. Det kan man fandme roligt sige. Og hvis man tager Ny Guinea som ø, altså både den indonesiske og øh, Papua delen så er det vist nok den ø i verden med allerhøjst planteartsrigdom. Okay. Vi snakker, altså, den kan give... Stubirk og, Breiner, Breiner, og der er... Smørblomster. Smørblomster. Den kartofler. Der, man, amaryllis. Ja, ja. Øh, citroner i kurven. You <laughs> fucking name it. Alle de gode. Alle sammen. Mm, klassikerne. Karotter. Mm. Øh, det mere, vi snakker højere planteartsrigdom end på Borneo. Borneo. Og på Madagaskar. Madagaskar. Og på, det er jo så de tre øer i verden, mig bekendt, der har højst. Altså der er også fordi de tre øer er kæmpe fucking ja. store, alle tre, ikke? Mm. Men øhm, der er det Nygenea. Ja, det er nummer et. Guinea, den er simpelthen... Øh, den Den ligger simpelthen bare fucking op i top. Og der er rigtig mange arterne på den her, i det her land og på den her ø, som nok, højst sandsynligt ikke er beskrevet endnu. Mm. For det er begrænset og meget, man har været inde og tulle rundt. Er der det... ikke en god vej derind, eller et eller andet? Jo, det er de jo så ved at bygge op i Toicellebjergene, ikke? Så er det. Men det er et sted, hvor infrastrukturen i Papua Ny Guinea, det er ikke noget, der er specielt meget af. Mm. Det er det eneste sted i verden. Og det her, hvis der sidder nogle antropologer på linjen, ret mig meget gerne. Mm. Skriv meget gerne ind. Men, så vidt jeg ved, så er Papua Ny Guinea det eneste land i verden, hvor der stadig findes øh, cannibaler. Okay, og der vil man igen. Det kommer skøn på, hvordan du vil du. Ja. <laughs> altså Om du vil kise den eller i gryden, Ikke? Ja, Jeg forestiller mig meget, jeg er bedst ristet. Altså stegt. Ja, det tænker jeg er det samme. Du er en lille freak, det unds. Men der er simpelthen der er stadig kanibaler? Tror jeg. Okay, sindssygt. Måske, igen, ikke tage mit ord for det. Det er nej, kun nej. noget, jeg tror, jeg er... 11% tænker ja, på det. Og I, og I må også gerne skrive ind, hvis de, ligesom dengang, at det var indfødte og stammefolk og alt det der, ikke? Hvis der nu er noget andet, man siger altså folk med alternative øh, kostvaner eller et eller andet. Ikke? Ja, tak. God ja. pointe. Fordi det er som sagt ikke, antropologien er ikke vores område. Nej. Øhm, men det er fucking spændende. Hvad, er der mange andre arter, der præderer på hinanden, ligesom at man oplever det med kannibaler, kan for eksempel kan finde på det? Men så slår man ihjel-agtigt. Øh, altså om kanibalisme om er udbredt Blandt dyr Ja Altså sådan helt vildt Altså Okay Helt vildt Det er meget sådan Jeg forestiller mig det er meget sådan noget praying Mantis-agtigt Både det Klart Det er der hvor man også ser meget med øh, Hander og hunder Hvor mm. det er helt normalt At hunden er størst ja. Og han skal bare lige deponere noget sperm mm. Jamen sæd sader det så ikke? Mm. Og når han så har gjort det Så er det jo bare en snak Ja Så kan du lige så godt æde ham Det er helt normalt Også blandt pattedyr Nej hos pattedyr, der er... Der kan jeg forstå, at der er noget med, at der nogle gange at der er en masse dyrearter, der spiser noget moderkage, fordi der er masser af proteiner i og sådan noget. Så efter man er født, så er det meget godt lige at få sådan en, mm. en god klat hams. Der æder du bare moderkagen. Ja. Øh, hos pattedyr, der er handen typisk størst. Men ja. man skal også huske, at pattedyr øh, opgjort i arter, er ikke en særlig artsrig gruppe af dyr. Mm. Altså, hvad findes der af pattedyr, der findes? Ja, 500, så synes jeg, jeg til efter. Ja, yeah, så vi det mands. Et nul bagpå, ikke? <laughs> hvis du tager billeder, så findes der omkring 350.000 arter. Okay. Så ja. vi snakker altså markant flere, ikke? Det er bare fordi, det er, dem, vi går og holder øje med. Præcis. Og ja. de største, og de minder mest om dem. Og så er vi jo selvfølgelig nysgerrige, mm. øhm, men det er helt normalt med kanibalisme. Og blandt fisk for eksempel også. Mm. Og hvis du kommer der som, hvad vi er, en torsk, og du så ser en lidt mindre torsk, den æder du da. Ja, ja, selvfølgelig. Det er jo, der er ikke noget, det er jo bare ekstra mad, ikke? Det gør vi jo også som mennesker nu. Vi spiser de store torske nu spiser vi mindre torsk. Det er sådan, der. Vi er ligesom som på nu. Skal jeg bringe os tilbage? Der er lige en sidste ting med det, der er sjovt. Hvis der, hvis der er nogle dyr, som har... Man ser meget også pattedyr, at hvis mm. at hunden ligesom opdager, en hund, der har fået unger, opdager, at okay, det her kommer ikke til at fungere, eller hun er stresset, eller at der er et eller andet, hvor hun kan se, at de, de kommer ikke til at blive opfostret. Et dårligt ben eller et eller andet så hedder hun dem. Okay. Det skal ikke gå til spil, agtig. Nej, det er lidt det. Og det, på en eller anden måde giver det jo mening. Det er jo også det, det er jo fucking brutalt, men mm. det er naturen jo. Ja, ja. Den det er, er pæst ligeglad. Ja, og du vil jo, det der med bare at lade dem ligge, så er det sådan, så er det bare nogle andre, der hedder dem. Ja. Så gør Polen det jo bare. Ja. Så kommer Polen jo og <laughs> tager der, den, ikke? Så er der lækage. Øj. Ja. Nå, hvis vi lige hopper tilbage til Danny Nygenea. Mm så er 90% af landet, det er på lokale hænder. Altså det er eget, øh, privat eget, af folk, der bor der. Og de kan gøre nogle forskellige ting med det her land. Hvis du har regnskov, som bare er der, du kan ikke, altså med min, du kan ikke rigtig, du tjener ikke rigtig nogen penge på det. Det står der jo bare. Ja, ja. Øh, så kan vi jo sagtens komme fra Vesten, som de gringos vi er, og sige, ej, man altså ikke fælde, for det, det udleder en masse CO2, og det er super dårligt for biodiversiteten. Det er efterhånden en spidskompetence jo, hvis man er fra Vesten. Ja, det er ingen engang Så kan vi komme der og være sådan... Vi kan videre, være, at vi, var, vi også engang havde regnskov og udskov, og jeg ved, at kraften ikke været, men I må fandme ikke. I ja, må ikke. Det kan I godt glemme, det skal Nej. I ikke. Uh, fy, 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 fy. Du kan sælge regnskoven, mm -hmm. og så er der jo nogen, der kan lave... Ikea-møbler, er det? Ja, det der vil være lidt svært her. Du, det er ikke meget for du får på. Det må det ikke, man kan lidt Har vi ikke snakket markant. om det før, at det er heller ikke altid, man lige har brug for det. Så kan man lige sælge det der marked to gange, og så er der noget tre, og så, du ved. Jo, der var penge. <laughs> øhm, men man kan, lave, man kan fælde regnskoven, eller mm. sælge det til nogen, som så fælder den. Og typisk så vil de lave, de enten sælge træet, altså tømmerproduktion. Det kan du altså få gode penge for noget af det træ, der er dernede. Sådan ja. noget rigtig gammelt hardwood jungletræ. Og ellers så kan du lave, og det er det, der vil være den primære ting på, og er den primære ting på, i Papua Ny Guinea, det er palmeolieplantager. Mm. Men nu har regeringen i Papua Ny Guinea så besluttet, at 30% af Papua Ny Guinea, det skal være beskyttet natur. Okay. Og man kan sige, at med et land, hvor 70% er dækket af tropisk regnskov, der er det jo ikke fordi, at der er noget andet, der behøver at vige pladsen for, at man kan lave den beskyttede natur. Nej. Der kan du jo bare tage noget af det, der allerede er natur, mm. og så sige, nu er det natur og beskyttet, ja. og lad det være. Det er det, og der kan man sige, at det er en meget anderledes situation end den, vi har i Vesten, mm. især i Europa, måske med undtagelse ah, det dels af dels Rumænien, ikke? men hvis vi skulle gøre det i Danmark med 30 procent beskyttet natur, så er der nogle andre, der skal vige pladsen, ikke? Ja, ja. fordi de har allerede skubbet det lidt for langt. Øhm, og så siger man så i Papua Ny Guinea her, hvor den her aftale, det er jo noget, som regeringen har besluttet. Og det er jo selvfølgelig også i forlængelse af at Montreal Kunming, 30% beskyttet natur, alle de der internationale aftaler. De siger så, all right, i stedet for, at de her folk så bare skal have at vide, I må ikke sælge den her skov, I må ikke fælde den her skov, så siger man, I får altså noget tilskud til at lave noget øh, landbrug, der hvor der allerede er fældet skov, mm. og til at drive noget økoturisme. Okay. Og det er egentlig fint nok, hvis folk kan tjene... Hvorfor sagde du det? Er, som om du lyver? <laughs> Jamen, det er fordi, at det er jo... Kan du ikke forestille rationalet? Jo. Det er der, hvor man, det er et gamble. Hvis ja. man siger til nogen sådan... Ikke selv det. Ja. Laver vi laver beskyttet natur. Ja. Og så kan vi få det her til at fungere. Det kan man højst sandsynligt godt. Men spørgsmålet er, om den kommer til at gå igennem. Mm. For hvis der står et eller andet... Stort internationalt øh, palmolieselskab. Nede i Papua Guinea. Der er mange af dem, de er sydkoreanske. Ikke? Så kommer de ind. Rige og større. Alt det der siger giv lidt nogle penge for den her skov, ikke? Mm. Får du lidt her. Så kan der komme nogle andre med en grøn hat på og sige, skal vi, vi give dig lidt? Være? Ja, du får lidt mindre penge, mm. men så kan vi lave økoturisme. Vi skal bare lige bygge det op, have lidt tålmodighed og økosystemtjenester. Mm. Der tror jeg, man vil være sådan, nee. kan det spises? Ja. <laughs> kan det ædes? Det er der, hvor det er sådan en... Øh, det, er det, det er en rigtig god idé, men kan det lade sig gøre? Det er det store spørgsmål, ikke? Så det bliver, det bliver sådan lidt en... Øh det er, sådan, er en slags prøveklod på en eller anden måde, ikke? Jo. Og det er et rigtig interessant land at gøre det i. Mm. Fordi sådan, det er også ret vigtigt. Ekstremt. Helt ekstremt. Ja. Der er ikke specielt mange mennesker. Befolkningstætheden er lav. Mm. Naturværdien er super høj. Og infrastrukturen er ikke så udviklet som... Det... Befolkningstætheden er lav? Ja. Er... Så betyder det jo, at de kandidater har et kæmpe stort forageringsområde. Præcis. <laughs> <laughs> det er også mennesker, vi er toprådige om. Er du sindssyg? Jeg kunne ikke lade være med at tænke, der er en ting i sådan noget her, når man snakker om det med økoturisme, og når man snakker om sådan noget her totalt unikke naturområder. Ikke? Hvis man kunne lave en rejseform, der var fuldstændig grøn, mm. som ikke havde samme CO2-udledninger som øh, fly, øh, det at flyve, heftbånd, hvor kunne man redde meget natur? Ja. Altså helt sygt. Man kan sige, nu hvis vi skulle rejse rundt fra de rige egne verden og se alt det her natur, så ville vores udledninger stikke fuldstændig af. Og så vil klimakrisen eksplodere, og så vil alt det her natur også gå i lort. Mm. Ikke? Men hvis man kunne rejse helt grønt og give penge til, at de så passer på det her natur, høft, det kunne sparke noget røv, mand. Altså jeg synes jo faktisk bare, at uh, no jeg, synes, det er lidt ærgerligt, det der med, at vi skal snakke om unik natur i andre lande. Altså, fordi natur er vel altid sådan rimelig unikt. Spørgsmålet er bare, om man har valgt at omdanne det til en kæmpe stor pløjemark, eller ej? Ja. er, når man snakker om unik natur, det man typisk lægger meget vægt på... Endemiske arter og sådan noget, eller hvad? Ja, det er ja. lige præcis, mand. Det er det, jeg siger. Du er 12 i biologi, ja, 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 kan jeg godt. Kan jeg godt lidt. Ja, og det der, hvor sådan... Og øer er der, hvor du har ja, aller flest jo, jo. endemiske arter overhovedet. Mm. Og når man snakker om unik natur, så mener man også tit, at hvis den går tabt der, så er den tabt alle steder. Og ja. det er jo så arterne, man har fokus på. Og det spændt, som de indgår i, som så er økosystemet, ikke? hvor man kan sige, det er lidt at sige, men dansk natur er jo ikke så unik i den forstand. Nej. Altså, altså jo, altså den natur, der er tilbage i Danmark, er jo ret unikt, fordi det er jo ligesom det eneste, der er tilbage på en eller anden måde. det er så rigtigt. vi har jo også vores endemiske arter. Vi har jo en... Sneblen for eksempel, ikke? Men ja. det også. Jeg tror, vi har en eller anden plante, som kun findes her, men det er vist det. Ja, og så havde vi jo i, så havde vi en, en laks i 24 minutter eller sådan noget, ikke? Jo, det er rigtigt. Vi havde en, en, en bestand, som kun fandtes her. Gud nå laksen, mm. den røg jo så. Det er jo det, et gud nå værk koster. En eller en gud nå central. Tankeværket, den værste idé i, i verdenshistorien. Mm. Vi skal en tur til et land, hvor vi ofte har været før. Mm. Nemlig den demokratiske, republik Kongo. den demokratiske republik Kongo ligger i... Kongo. Afrika. Afrika. Ja. Og i den demokratiske republik Kongo, der ligger... Der Kongo. Ja. Og ved siden af den demokratiske republik Kongo, der ligger landet... Landet Kongo. Ja. præcis. Og alt det her, det ligger i det, man kalder... Det kongolesiske bælte. Tæt på Kongo-bækkenet. Der er... Fuldt over Kongo er du Der er bare Kongo Nej. Den demokratiske republik Kongo Er et kæmpe stort land ja. Som ligger lige pladask midt i Afrika Så lidt midt i Det nu kan være i den her underlige In the middle of Africa hockeystav, ikke? Ja. Øhm, men, men... Meget Og meget lovløst Når man kommer ind forbi de første fire bregner der er, ja. der sker lidt af hvert derinde. Der sker, der er sat med smæk på. Det er der, hvor at natur, natur øh, nej, hvad, det? Øh, hvad der biologerne ofte render ind i en kugle, de lidt selv har fået lov til at affyre. Ja. Bliver er kvæst under nogle store maskiner af en eller anden art. Hvis der er nogen, der tager ind til den demokratiske republik, der er ikke særlig mange biologer, der tager ind for at undersøge noget. Mm. Det er svært at komme hen. En stor del af Kongo, regnskoven, er øh, sådan noget, der er sådan lidt mose, okay. Så du har regnskov, der ligger mose, så du kan ikke køre derind. Nej. Du kan ikke sejle derind. Du kan dræne lortet og komme ind ad den vej. Du kan flyve ind med helikopter. Du skal ikke foreslå det. Den så er kvart i Kina, de gør det. Glem det ud. Det, ud. <laughs> Æ, det er meget, meget, meget svært at komme ind. Og så også, fordi sådan, det er jo ikke lige frem der, hvor du tegner på et turisthotel og bliver kørt derud. Ikke? Og, og lidt bjerget er det, ikke? Derovre, det ved jeg faktisk ikke, hvor kuperet det er. Jeg tror ikke, der ligger nogen bjergkæder. Eller sådan lige der. Der skal man lidt længere over. Øst på i Afrika. Der ja. ligger nogen derovre. Jeg har det bare som om, at, øh, hvad der, hedder, at der er en gorilla, der er reddet, en bjerggorilla, der ja. er et eller andet sted i Kongo. Øh, den ligger, der tænker vi lidt længere over i sådan noget Uganda, Rwanda-agtigt. Okay. Og lidt over vest. Så det kunne sagtens være i Østkongo, eller en, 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 Hest... østlig, en østlig bjerggorilla i Vesten. Den... den vestlige side af Afrika. Oui. Ja. Men hvis vi snakker det syd, øh, sydøstlige Kongo, der er bjerggorillaer nede i Virunga. Ja. Øhm, nå, lad os se en gang. I Kongo, der er der bonoboer, de her... Øh, det er nogle primater, som er meget nært beslægtet med os, og som minder meget om chimpanser. Og de findes kun i den demokratiske republik Kongo. Og der er cirka, det er et estimat det her, men cirka 15.000 af dem tilbage. Og deres leveområder svinder mere og mere ind efterhånden, som mere og mere regnskoven Kongo bliver fældet og bliver fragmenteret. Og man har altid sagt sådan en ting med, at de var meget øh, sådan rigtig hippie-æb. Mm. De var slet ikke lige så voldelige som chimpanser og de var mere, sådan, meget mere seksuelle. De knipper hele tiden. Mm. Men, og homoseksuelle sex også, ikke? Også okay. det. men ja, fuldstændig. Altså til højre og venstre. Ja. Ingen grænser. De, de hygger sig. Det kan jeg love dig. Øh, men så har man haft det her med, at man har sagt, ja, de er ikke lige så voldelige som chimpanser. Det er ligesom sådan de rolige æber. Mm. Øh, så er der lavet en ny studie, hvor der er nogen, der har været ude og observere dem mm. og nogle chimpanser i mange tusind timer. Og de Var kan der komme nogle forskere, der kunne hjem med nogle blå øjne? Fand mig lige <laughs> før, man. Der er nogle forskere, der kommer hjem med, med en klar konklusion og sagde sådan, at ja, bonobo, de er super aggressiv. Okay. Og mindst lige så voldelige <laughs> som chimpanser. Der er et stort mænd. Ja. Simpanser slår hinanden ihjel. Ja. Det er... Det er de øhm, meget territoriale. Ja, og de fucking, når de går til den, altså mm. så er det et opgør, ikke? Ja. Bare går hen og nakker hinanden. Øh, det gør på på ikke, så vidt man har set. Mm. Så der er lidt der, men ellers så er det sådan noget med, at de tæver hinanden, og de er super grove. Ja. Og så har der været sådan en øh, hypotese, man kaldt øh, The Self-Domestication Theory, som man har sagt, som man har presset over på bonoboer, og lidt over os øh, som mennesker. Og det er en hypotese, den er vist mm. ikke blevet bekræftet som en teori, hvor man siger, at man har større chance for at videreføre sine gener, hvis man er øh, samarbejdsvillig og ligesom passer godt ind i en flok på den måde. Der kan man så se, at ud fra det, at de har observeret nu med bonoboerne, passer overhovedet ikke. Nej, okay. De aggressive hænder, de knipper meget mere. Ja. Så den holder ikke her overhovedet. Det er totalt væk med det. For helvede. Ja, men jeg kan godt lide teorien, eller hypotesen. jeg synes, den er hyggelig. Self-domestication, ja. Ja, så hvis du ligesom passer godt ind i flokken, så har du god chance for ligesom at sprede dine gener. Der er sådan, okay, hvad er det, hvis man får for tribals? Jeg skulle lige til at sige right. det. Altså, der, er, der, er, der, er, der, er, der er nogle store motorcykler, der gerne vil tale imod den der teori, er det ikke? Det kan jeg have for. Og en Porsche. Ja. Hvad sker der for det? Det er da pisse irriterende. Ja, men det er også lidt fedt, ikke? Det er, man kan sige, at det er til lang tid at lave sådan nogle her studier. Adfærdsbiologi kan være meget siddet og holde øje. Jo, men jeg synes bare, at vi havde den her hyggelige fortælling om, at du ved, chimpansen, de var nogle narøv, og så havde vi bonoboen, der lidt havde valgt at sige, så stop af derovre. Altså. Ja, passer ikke. Nej. Ja. Jeg slår dig ikke ihjel. Vil du være så ikke? Så Så alle tre Planet of the Apes, Apes, Apes film. Okay, shit. Og der er jo både bonobo og chimpanser, orangotanger og gorillaer. Er de gode? De, jeg synes, der, en, der kommer en fire nu, ikke? så det ødelægger lidt, at det er en trilogi. Men det er den bedste trilogi, ud over ringes her. Altså, by far. Der er ikke en af dem, der er dårlig. Hvor, at, du ved, når Bane, han tropper op i den sidste Dark Knight-film, så er man sådan, hold nu med det der Tom Hardy, der er dine underlige stemmer. Nu stopper det. Fuldstændig jackpot, stedet I was raised for mm. the darkness. Mm. Oh, Mr. Wayne. <laughs> <laughs> Så dårligt. Oh, ja. Er der mere til Bonoboen? Nej. Nej. Vi hopper videre til den næste, og den er semi-hurtig. Mm. Det er nemlig sådan, at i Brasilien, Brasilien er det land i verden, hvor der er næst flest køer, der er 232 millioner kvæg. Mm. Det er fucking mange, mand. Og nu har man kigget på, der er lavet et stort, en stor rapportanalyse, bla bla bla, som har kigget på, at hvis klimakrisen får lov til at køre ud af the current trajectory, mm. så vil oksekødsproduktionen i Brasilien tvinges ned med minimum 25% frem mod 2050, på grund af de ting, det vil de klimatiske konsekvenser, det vil have for det sydamerikanske kontinent. Okay. Det er for eksempel tørke. Mm. I takt med, at det bliver varmere og ting tørrer ud, så vil det være jord, der ligesom bliver udyrkelig på grund af den her tørke, og så videre, og så videre, og så videre. Så man kan sige, det med at have 232 millioner kvæg, der står udledet af metan, spiser noget, hvor, der skulle, hvor man dyrker noget, hvor der skulle have været natur, der kunne optage CO2, og så videre, det er ikke godt for klimaet. Det er en af de allermest klimaskadelige fødevarer, du overhovedet kan lave. Og jo mere de laver af den, jo mindre vil de kunne komme til at lave af den. Så det vi vidner til her, det er et godt gammeldags selvmål in action. Ja, det er næsten en slags selvfølgende profeti. Det er præcis det, der. er. Det er sindssygt. Kommer de til at gøre noget ved det? Nej. Jo, altså, ne, ikke med mindre, at Jeppe Kofod, han får sin vilje. Jeg Jeppe ved. Kofod, han er her jo for at redde jorden. Kan jeg vide, om hans direct line til Bolsonaro, den er kottet, eller om den stadig eksisterer? Jamen, jeg tror at de skriver en gang imellem. <laughs> Lige hører, hvordan det går med Bolsonaro's dumipose. Excuse me, Mr. B. Har are you? Har han dumipose? Ja. Nå for helvede. Hvad kommer det så af? <laughs> ja, det, der ser du et med tarmene. Hello, Mister ja. Mr. Bolsonaro. My name is Jeppe Kofod. You still don't know who I is? Oh. So, but I want to influence you with the Mercosur agreements. Uh, Mercosur, I, I think we we sign yes, but don't cut down more rainforest. No, that's well, bad, bad for environment. <laughs> I'm we're, going to send you some Danish design. Yes, we we right? Hello, Mr. Bosnar. Have you ever heard about the mouse painting, <laughs> Mr. Ah, oh, like po again, <laughs> like fire po, very. Hvordan går det egentlig derovre? Hvordan har Lula det? Jamen, det går udmærket. Det, det er Lula, han har sine grønne intentioner og sin grønne del af senatet. Mm. Og så er der ligesom det andet, der svarer lidt til, hvad jeg forestiller mig, vil være Brasiliens far på republikanerne. Mm. Tror jeg, det vil man vil sammenligne de det med. De har to, parti, to også derovre. Ja, yeah, de har i hvert fald senatet delt op meget i en en øh, grøn og så en kulsort del ja. og den koldsorte del de sidder tungt med sådan den store de store landbrugsinteresser der er i Brasilien hvor ja. altså det kan vi høre de er jo fucking gigantiske de har 232 millioner kvæg i nu i Danmark har vi halvanden million ja. deres landbrugslober og de interesser er så Men store. vi gør det godt for den størrelse vi har synes jeg da, ikke Hvad er det, oh, hvor oh, mange oh. tons øh, kød er det om dagen øh, lidt over 5 millioner det skulle jeg alligevel også. Altså, det er, det kilo Det skulle meget godt gå. Ja, og det er, der er ingen, der kan følge med Danmark. Nej. Ingen gang nummer to på listen ligger... Byen. Så det ville måske være meget smart med lidt lækage på en eller anden måde. Ikke? Det er sådan, kan vi overhovedet følge med? Nej, men man kan sige, at hvis de lukkede deres øh, søjreproduktion i Brasilien, så ville vi slet ikke kunne lave alt det kød i Danmark. Nej. Så vi skal da bare sige tak til dem. Tak. Tak. Nå. Øhm, hvad fanden var det? Bum, bum, bum. Ja, det var vel egentlig... Ja, dem. det vil bare droppe af sig selv. Det vil jeg. Ja. Det må vi se, hvad der kommer til at ske. Øh, nå, bare nu skal tit hurtigt. Ja tak. Den første den er fra øh, dit, et af dine yndlingssteder, Tror jeg faktisk, øh, nemlig Andelsbjergene. Okay, ja, yeah. ja. Hvor at Elskende, der er der? er der. Ja, det er et dejligt sted. Det er et ekstremt biotiveret sted. Mm. Øh, der er det sådan at i den piauvienske del af Andelsbjergene, mm. der er der simpelthen en øh, en kvinde, der nu har trænet sin hund til at lugte sig frem til brillebjørne lort. Okay, ja. Så kan hun simpelthen... Det er en mærkelig interesse. Ja, men også smart. De, man, hun, man lurer lidt på... Brillebjørn, de har, de har det med, at de spreder frø. Brillebjørn ja. spiser primært øh, frugt og... Hvad var det? Frugt? Frugt. Frugt og nuts. <laughs> og alle blade, alt sådan noget der. Ikke? Ja. De spiser det. Kun omkring 5% af deres føde, der ligesom er animalsk Eller kød, vil man også kalde det. Ikke? Selvfølgelig også æg og sådan noget. Nå... Men når rillebjergen så render rundt, de lever, lidt, de lever tit forholdsvis højt oppe i, i bjergene, og så går de ikke så tit helt ned i lavlandsregnskåren. Øh, Men nu hvor klimaforandringer og sådan noget, de lidt rykker på nogle øh, temperaturforhold, så at, øh, der bliver varmere længere oppe af bjergene efterhånden, som at ja, selvfølgelig temperaturen stiger så har brillebjørnene en funktion i og med, at de transporterer frø fra alt det frugt, de spiser nede, sådan længere ned ad bjergene og længere op, og så skider de det ud. Ja. Og så er det jo ret smart, hvis man har en hund, der kan lugte sig frem til de her lorte, så du kan finde dem øh, og æde dem, ikke? Spise lort, så du bare kan sidde og spise dem og bare sidde og tænke, åh, oh, hvad hvor mm, det med frugt, lort. det er ligesom fint på læg. så man kan undersøge de der åndsfag frø der og alt det der, ikke? Ja. Og sikkert lave noget DNA-studie på det, hvis man har lyst. Ja. Det er jo begrænset, meget man gider så pille ja, lort. I har en eller anden færdig. Vi har så meget med lort. Det er så meget med lort. Hvad du, hvad det hedder? Det er, jo man... egentlig sjovt. Det, er, det er jo et affaldsprodukt. Det, ikke? Man kan sige så meget om lort. Det er en, de fleste andre affaldsprodukter, tænker jeg, dem manøvrerer man jo bare. Det, vi kalder det et affaldsprodukt, men for nogen der er det en værdifuld ressource. Møgbiller, for eksempel. Ja, ja. Og det der med koprofagi, altså at æde sin egen lort, det er forholdsvis normalt. Er hvad for noget? Der er rigtig mange dyr, der æder lort. Så får du også... Altså, tarmflora, alt det der mikrobiom og sådan noget, mm. der kan du få det, det kan du ind, få ind, hvis andre har en sund tarmflora, Æd deres lort. Mm, mm Vi har været nette. <laughs> det <Edder> lort. Um, <laughs> ja, hvis der er noget, I skal til med for ugens program, så er det godt at spise noget lort. Spise noget lort. Uh, vi hopper en tur ned lidt længere til, lidt til højre på kortet. Og ikke fliske steg. Hvad? Lort. Spis lort. Ja. <laughs> det hedder kubro. Nå, man var over i... Um, Brasilien har det været Og skulle man bedøve nogle tapirer For nogle år siden ja. Og så fandt man ud af at De var sgu blevet sværere at bedøve okay. De var ret resistente for det her bedøvelse Og man lurede på Hvad fuck sker der? Hvorfor er de det? Og så fandt man fandme ud af... at Et det var, højere på, på kæben, ikke? Boom, så går de ud. Så fandt man ud af, at det var fordi, at de simpelthen havde ophobet øh, pesticidrester i sig, fordi man sprøjter så ekstremt meget over. Okay. For det, overvej, det er, så meget pesticid. Og så har man tænkt, åh, oh, jeg kan vide, om det også gælder mennesker. Ja. Så har man gået ud, undersøgt det, og je, det gør det. Der er rigtig, rigtig, ja. rigtig mange oh, folk, der er forgiftet i smadder der kan man sige, der er det jo meget fedt. Det er næsten som om, at tapiren så er sådan en sundhedsindikator-art på et eller andet. Men det er jo spændende så, og så kan man jo se med, at altså vi kan bruge tapirer ligesom sådan en, næsten som om de lige ude, og så er det som om, ved at kigge på dem, så kan vi lære lidt om, okay, hvad fanden foregår der så med os? Og så bruger man det, og takken er så bare, at vi sprøjter dem til fuld af alt muligt lort, at de dør, ikke? Der er også det med pesticider, det er jo alle mulige forskellige stoffer, man blander sammen i sådan en cocktail. Så hvor farligt det er for os, det, det, tror jeg afhænger af, ja igen, det er et område, jeg skal ikke klumme for meget på det, men der er alt muligt i dem, som kan være farlige for os. PFAS-stoffer for eksempel. Ja. ja, det så... så man i USA. Det var man ikke særlig glad for i New Hampshire. Hvad skete der der? Har, har du set uh, Dark Darkwater? Uh, nej, det tror Oh, den har det, åh, det, er jo, det er jo en af mine yndlings. Der er, der er jo to, der er jo to genre film, jeg elsker. Det er, hvad der er thriller, ikke? eller Seven, og så er det, nu kigger vi på ting i dokumenter. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er spændende. Der er Spotlight, mm. kender du den? Nej. Det handler om øh, den der pædofil-ring, man mere eller mindre kørte i den katolske kirke, hvor man bare sendte de pædofile præster rundt i øh, nye counties og sådan noget. Ikke? Øh, den er med Mark Wahlberg. Nej, ikke Mark Wahlberg. Øh, Mark, øh, hvad er hedder han? Han, der spiller Hulk. Nå, øh, Ruffalo Mark Ruffalo, ja. ja Men Mark Ruffalo har så også lavet Dark Waters Hvor han spiller en øh, hvad der hedder, advokat for et eller andet kemisk firma Og så bliver han så sjangharet af hans mormor og en ven Til at undersøge om det den her DuPont Corporation Der bare pisser PFAS-stoffer ud i lokalmiljøet Om der er en kobling imellem øh, kraft, svulster øh, Hvad der er tidlig øh, børnedødelighed øh, Hvad er det? det der, der sker med næsen. Nogle gange, når man bliver født, så kan man blive født uden øh, sådan noget nasal et eller andet. Voldemort? Nej, Nå. nej, nej. Øh, hvad er det? Cleft palate, tror jeg, det hedder. Nå, no, du får... Er det det der, hvor... Man... Harskov? Øh, ja, gansbalte. Ah, eller andet. Ja, ja, helt sikkert, ja. Øh, og det er der så, fordi PFAS-stofferne bare går ind. Det er jo sådan noget med, at hvad det, er otte carbonatomer eller sådan noget, man længer til hinanden, ikke? så de skyr bare alt. Og så lægger det sig i kroppen, og så fucker det der bare op. Der er PFAS, de pesticider, vi bruger i Danmark. Ja hvor jeg sådan, hvad, er alt, man kunne sprøjte PFAS på, og så ikke dumt at sprøjte det på noget, vi skal æde? Ja. Nå, ja ja, ja, ja. Det er jo men, en anden men, gå hjem og se Dark Water. Den er, den er pissegod. Jeg tror, den er på Netflix. Det er uhyggeligt Ja. Bondo, øhm, <laughs> ja, vi kommer langt væk. Jeg er lidt spændt på ja. Øh, det næste, der står på dagens program. Ja, lad os komme til det. Det er ikke... Øh, der, er, der, er, ikke gjort noget, sådan noget øh, sindssygt, sindssygt. Det er ikke, fordi jeg skal til at revolutionere... Øh, hvad kan man sige, quizformatet som sådan. Vi er, vi, vi er, bare ude i noget, der vil blive kategoriseret som en, en sand og falsk, tror jeg det er. Ja, yes, så. Øhm, fordi at, jeg tror vi har snakket om det før, øh, det er sådan med, hvad er det her, med fugle, de har nogle helt fucked navne en gang imellem. Så nu skal du lige udsættes for en lille sand eller falsk, at øh, det her er en fugl, og er det her et fuld navn, eller er det ikke? Okay Du får den på øh, Først øh, engelsk hmm. øhm, Og så får du den på dansk Og så kan du også få en beskrivelse Hvis det er Let's go Men det er bare sandt Så øh, her Der er blandt andet tale Om en, en Fluffernutter Finch Eller på dansk Det man vil kalde En plysmyg, Som er en lille fugl Der er kendt for sin Fluffy fjerdra fjerdragt Og en Underlig kærlighed Til jordnødsmør Ej den må være falsk Den er falsk Den her den tror jeg er lidt En boby. Den er, den er rigtig. Det er en, øh, hvad fuck er det, den hedder for dansk? Det hedder en sule. Ja, en søfugl med karakteristiske farverige fødder, ja. kendt for dens klodsede landing. Ja. Er det ikke også noget med, at man fanger dem bare i net? Sikkert. Det er sikkert. <laughs> okay. En, øh, vi, skal til, vi skal til et andet. Vi skal til en kvakkelobe, eller med det, man på dansk kalder en kvækkejord, der ligner en blanding mellem en and, og så har den samme farve som en antilope. Den er falsk. Det er falsk. Åh, oh, pæs. Øhm, så skal vi til en sparrow, en, øh, hvad er det her, sød fugl, i, I går så en, altså en venlig fugl, øhm, der kvider, øh, hvad er det her, nej, det forstår jeg ikke det her, det tror jeg ikke, jeg har fået oversat ordentligt. Har den et øh, dansk navn? Ja, nej, det har den ikke, Det har ikke et dansk navn. Mm. Hvad er det, der står, der kvider som hvad? Nej, det er fordi, jeg de har, det er fordi jeg, øh, der, jeg har bare oversat direkte ind i Translate, og den laver sådan en... Øh, det der, hvor, kan du huske, vi har snakket om det der med, når de bare prøver at skrive sådan... Den siger sådan her, gå op, gå op, gå op. Hvad er det nu det hedder? Det kan jeg ikke huske. Det hedder et eller andet særligt, når man siger det der. Øh, den tror jeg måske, en sprækkerfærd kunne det være... Det var, jo, den er nok sand, sand. Det er den ikke. Nej. Nej. Vi skal til en, øh, en, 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 en hu Ja, ja, en hobo. Den er, sand, den en er for Den tager er ser fandme sjov ud. Ja. Det er en karakteristisk fugl med en lang budet næb og en krone af fjer på hovedet. Ja, den kommer nok tilbage til Danmark. Nå, no for helvede. Mm. Okay. Så øh, så har vi en waffle-winged warbler. Den er sgu god nok. Den er god nok? Ja. Det er en fugl med vinger, der, der har et øh, umiskendeligt waffelmønster. Øh, ja, det jeg tror jeg, er god nok. Nej, den er sgu falsk, du. Nå. <laughs> Jeg er nem. <laughs> wafflewing warbler. Men det, vi skal da finde en så. En wafflewing warbler. Det må så, findes. Så er der en dick sizzle. Dick sizzle. En dick sizzle. Dick sizzle. Ja, en lille stribet fugl, kendt for sin øh, karakter. Der, der er den igen. Dick, dick sizzle kald. Dick, dick sizzle. Dick, dick sizzle. En ja, dick er sizzle Waffler. Den er god nok. Den er sgu rigtig. Ja. Så har vi øh, <laughs> bumblebeak. Eller på dansk, humlenæbet. En fugl med store, fluffy næb, der minder om en øh, hvad er det en bananformet... Hold da kæft. Ja? Stort, fluffy næb, det, er, ja? jeg, det har jeg aldrig hørt om før. Det tror jeg måske er falsk. Den er falsk? Ja. Øhm, en, øhm, <laughs> en jitterbug jay. Typisk fundet, øh, hvad der er syd på, især omkring Louisiana. Jitterbug jay. Jo, den kan faktisk godt være god nok. Ja, ja. det er den hvad så med et buffelhat, eller et buskhoved på dansk? Buskhoved. Buskhoved. En lille dykkende and med øjenfaldende sort-hvid øh, fjerdragt. Buskhoved. den er falsk. Den er rigtig. Satan. Mm. Så øh, hvad med pizzafuglen? Pizzafuglen. Mm. Har du noget info på den? Nej. Nå. Der kommer ikke noget. Der er falsk. Hvad? Ja? Falsk. Det er falsk. Så er der... <laughs> så er der øh, på dansk saftsuren Eller på engelsk sapsokker. Det skulle en... sgu en te. Nej, det skulle en... Øh, det er en lille spætte, der er kendt for at bore i træer. Nå, no, det er jo så ægte. Ja. Hvad? Er den ægte? Ja, er, den er ægte. Er den det? Ja, ja. Sapsokker. What the fuck? Mm. Så er der en patu. Den er ægte. Den er ægte. Okay, så er der Marshmallow Magpie. En lille hvid fugl med en fluffy fjerdragt på hovedet. Falsk. nej. Ja. Hvor <laughs> kæft, du er god. Tak. Jeg kan ikke finde ud af, hvor mange du har sendt eller falske nu. Uh, så er der uh, uh, Sassafras' Swallow. En lille hurtig fugl. Er I så Det Er sådan, så Swallow. Sassafras' Ja. Altså ligesom med uh, Cantos kæmpe skildpadde-agtigt. Opkaldt efter en eller anden. Sassafrasses. Swallow. Ej, den er sgu ikke det. Nej, det er den desværre ikke. Den er ellers fed, synes jeg. Ja. Den, kunne, jeg var, den var jeg meget på. Ja, det forstår ja. jeg. Godt navn. Okay, så er der The Polka Dot Puffin. Polka Dot Puffin. Ja. Den er falsk. Det er en lunte med farverige polkaprikker på den fjerde Ja, den er sgu øh, rigtig godt forsøg på nu, men jeg, har. popper ikke på. Nå, okay. Nå, øh, den er også, øh, den er heller ikke. Så er der, øh, den er heller ikke rigtig. Så er der Go Away Bird. Det falsk. Gå væk fuglen. findes den. Den, den findes. findes. Den findes. Der er åbenbart nogen, der har navngivet noget en Go Away Bird. Ja. Yeah. Ja, okay. Cotton Candy cream. Nej. Nej. <laughs> Så er der Giggle Snort Goose. Ja. Og så er der... Nej, den findes heller ikke. Øh, og så tror jeg faktisk, at vi leve tør. Det lyder lidt som om, du bare har sådan en karakterliste fra Charlie og Chokoladefabrikken. Det kunne godt være. Men der var jo fandme, der er nogle af dem, de er godt nok underlige. En sap fandt jeg. En buffelhat. hat. buffalo hat boobies. Vandt jeg? Ja? Det ved jeg ikke. Jeg følte, det var bare valgt. for, det var for i, i, hvad kan man sige, i nogle meget, meget underlige dyrenavne. Dem, ja, jeg synes, du... du vinder. Yes, Men der man. er og finde en go-away-bird. Go-away-bird? Go go så lol. Nå. Skal vi tage nogle spørgsmål? Ja, vi skal altså. Hvor skal vi starte henne? Jamen, vil du ikke læse det første op fra Victor? Jo, det synes jeg. Og tak. Øh, blik. Puh, ja. Bliver du helt forpustet? Ja, jeg kan godt se. Victor, han har, Victor han har skrevet meget i den her uge. Hej, uh, Alex og Bando. Hej, Victor. Hej, Victor. Jeg har et spørgsmål. til er podcasten. Udrupstegn og oh, kæft, han har et spørgsmål til, øh, til podcasten. Mm. Vi har købt et dejligt hus i Ry, der over i det mærke Jylland, og har dermed også fået en have. Så nu er vi i gang med det helt store Gør haven vild projekt I den forbindelse har vi fjernet et stort buskæs foran vores vinduer og op ad murværket på huset. Ikke så godt for huset, skal det så siges. Altså, mm. ja, boskæset. Øhm, øh, der vil vi så, i stedet for at have det, mange kalder for ukrudt, med danske blomster Med danske blomster i. Med danske blomster i. Det forstår jeg ikke, den sætning. Der vil vi så i stedet have det, mange kalder for ukrudt med danske blomster i. Ja, ja, det er bare sådan en ukrudtsbed. Nå, der okay. bare en masse ukrudt og så en dansk blomster På den måde? Ja. ja, ja, okay. Lad det være vildt. Men nu kommer problemet. I den forbindelse, at jeg fjernede krattet, så løb der pludselig en mus ud, som viser at have haft et lille mussehjem i krattet, der var væk i 30 minutter, og pludselig var der igen søgende efter sit hjem. Så nu har jeg fjernet, som jeg nu har fjernet, typisk også mennesker. Øh har lagt alt krat i en stor, tæt bunke, hvor den så også flygtede hen i. Mit spørgsmål er så, kan jeg lave et nyt lille hjem til den lille mus? Havde I tanken af at bygge et lille Kingsbane-isoleret superisoleringshus i egetræ med skifertag, og han er tømmer og sneker, og fylde rum op med kattehår, og alt muligt. Hold da kæft. Han har samlet kattehår ind til, fuglerne, til fuglenes rædder, så de kan komme og plukke fra dem. Øh, og så lader det andet rum tomt og designe det, som de selv vil. Han er ikke musekspert, men ved ikke, øh, om der er noget andet mus bedre kan lide til at gemme sig i, og så videre, og så videre, og så videre. Er det i virkeligheden en skør idé? Har bare så dårlig samvittighed over for musen. Håber, I kan hjælpe på foran. Tak, og tak for en skøn podcast. Det var så let. Ja, puh, er der meget. Basic, det, det handler om, undskyld, bare lige for at opsummere, så er jeg selv ved det. Der er blevet bygget i den ene side. Han har fjernet krat, der var en mus, og nu øh, han, har han dårlig vidhed og tænker, at han skal lave et nyt hjem til musen. Ja men var der også noget med nogle øh, fugle? Ja, det var noget andet. Nå okay. ja. Øhm, okay, der er to ting, jeg tænker med det her. Mm. Den der mus, øh, Victor, den skal nok klare sig. Altså, den laver op, den finder bag og finder eller andet nyt sted, kravler op på loftet eller et eller andet men Det er også sådan en mus, at det kan den sagtens. Den laver noget nyt. Mus, de er lynhurtigt. Den har sikkert allerede et nyt hjem nu. En anden ting, der er, hvis du nogensinde skal lave, lægge noget ud til en mus, eller sådan forer en muserede med noget, hvor den tænker, at øhm, øhm, det, du snakker om her med at lave, fylde et rum op med kattehår fra vores katte til musen der. Det sidste, en mus nogensinde vil komme hen og lægge sig i. Det er kattehår. Det er noget, der lugter af kat. Det vil, være, det vil være det, du skal skræmme den allermest væk med. Der har de, er, er de super nøje over. Kat, det lugter bare af død. Mm. Så det, vil de, det skal der ikke få den, den reddet med, hvis det endelig er. Men det, der, det er det Victor, du skal Der skal du ikke have dårlig overhovedet. Enten så har den mus fundet sig et nyt hjem, eller så er den allerede død. Så der er to ting, du kan slutte fred med der. Der er ikke noget, du ikke kan slutte fred med. Den retter ikke rundt og kigger efter det der øh, krat, du fjernede. Det har den glemt. Det glemte den inden for 10 sekunder. Er det ikke også noget med, at øh, når du fjerner æderkopper fra dit hjem, og så smider dem udenfor. for. Mm. Så er temperaturforskellen, den er så stor og så hurtig, at med 90% sikkerhed, så er den, den er gået til. Den lille søde der er kop. Ja, og når du nogle gange vil der nok være... Hvis det er om sommeren, så er det sådan lidt, whatever. Mm. Men hvis du smider den fra sådan noget 20 grader ud i minus 20 grader, så mm. tror jeg også, den system vil sige sådan, what the fuck? Nå, det jeg ikke, det her. <laughs> Holy shit. Nå, vi hopper videre til næste spørgsmål. Jeg håber, det var svar, Victor. Ja, jeg beklager, jeg fik læst det lidt rådet op. Sådan går det. Ja. Sådan går det. Det næste, det er fra Sofie. Ja. Og nu, det er Sofie, skrev ind efter, at vi dækkede noget med, kan du huske, vi snakker om perler i Raja Ampat? Mm. Og så skriver øh, Sofie ind her. Sofie, det er med PH, ligesom kæphest. Mm. Det er rigtig sjovt. <laughs> Boy, det, vi kunne, det er jo kraftigt, blevet sagt de sidste 10 år af vores venskab. Det er sjovt. Det, <laughs> det, <laughs> ja. det er ligesom min, min rejsehistorie, de er stadig gode. Nå. Okay, så blev så lige pludselig træt ud, hva'? Jeg skal også, jeg skal, jeg skal, jeg skal snart hjem, altså, hvis det skal til at handle om. Det er jo sgu en idiot. Nå, Sofie skriver, hvis I er nysgerrige på det med perlerne, har jeg skrevet lidt om det. Mm. Jeg kan tilføje til opslaget, at metoden, de bruger i det meste af verden til at lave kulturperler, er udviklet af japaneren Mikimoto for 120 år siden. Skud ud, Miki. Mm. Kuglerne, de indsætter, det var det, vi snakkede om, når man skulle lave øhm, perler i Østers. Ja. Så indsatte man lige noget ind i dem, lavede man en lille operation, og så det, man indsatte, det byggede de simpelthen med perlemor udenom inde i Østersen, mm. øh, sådan så man kunne speede processen op, hvormed at de laver en perle på de her perlefarm i Indonesien. Nå, så skriver Sofie så, kuglerne, de indsætter, er lavet af knust parentes, en slags kugler drejet af en skal fra Mississippi River af alle steder. Den uddannede grafter, hedder det så, og det er godsøgn, sætter perlen ind i maven, parentes, der er vist ikke maven, man implanterer kuglen og ved, øh, og ved i, men en form for reproduktionsorgan, altså gå ned, altså faktisk det stikkel, Men så går jeg på ikke, ikke altid til engelsk, så de sagde bare maven, parentes, slut, på Østersten øh, Østersen. I naturen vil et sandkorn ikke placere sig i en lomme i maven, men typisk i yderkanten af vævet. Jeg har været på mange polynesiske perlefarme, og det virker som en enorm bæredygtig måde at skabe perler på. Der er ingen store maskiner involveret, kun en lille dinky med påhængsmotor og en mand med dykkermaske. De lokale er ofte meget optaget af, om øh, lagunernes økosystem har det godt, for så får de flotte perler. Og så holder muslingerne også lagunerne rene. Selv nogle af de største bedrifter i Polynesien er blot drevet af en familie og nogle øh, ansatte fra lokalsamfundet. Undskyld, jeg kloger mig ud over det hele, men nu vidste jeg endelig noget øh, om noget. Tak for et strålende program, og tak for at vigtige stemmer i debatten. Med venlig hilsen, Sofie. Med PH som i kæphest. <laughs> Fandt du lige for den, eller? Ja, det gør jeg. Jamen, det var der så lidt. Øh, tak for det, man skal det, også Sophie. bare skrive ind, når man, når man kan kloge sig med et eller andet. Jeg sidder ja. jo her hver uge og prøver at kloge mig med et eller andet. Det går aldrig særlig godt. Det er, det er jo fordi, du ikke? Det er bare fedt. Det, jeg synes, det er fedt, at folk ved andre. Tusind tak, Sofie, ja. for at byde ind. Det er også lidt sådan... simpelthen været været dernede og kigge på det, eller hvad? det er altså ikke dårligt. Hvis man endelig skal pusle rundt i noget vand et eller noget sted, så tror jeg da ikke, at Raja Ampat er det værste. Altså, Sofie, kan du ikke lige blære dig med et eller andet, du laver, eller sådan noget? Altså, har, du bare været dernede? Blære dig hårdere. Blære dig øh, og så skal vi lige til en, en kommentar, ikke? Vi skal Svar. til en kommentar For helvede, ja, det er rigtigt. Ja, kan du huske, kan du snakke om det der, ja, jeg stillede sådan et spørgsmål om, lidt irriterende, hvordan man målte CO2 og sådan noget i fortiden og bare bla, ikke? Ja. Øh, der har vi så en god ven, Jonathan, som har skrevet ind, øh, som åbenbart ved det. Øh, og der gik lige panik i mig i 25 minutter, da jeg havde, åbenbart havde fået beskeden et eller andet sted, og så var den forsvundet igen, og nu har vi fundet den, og nu er den kommet på mail. Øh, og Jonathan han skriver ind, Hej DDT, hej Jonathan. Hej Jonathan. Jeg er stor fan af jeres arbejde. I sætter virkelig nogle ting på dagsordenen og udfordrer markhaverne, og giver et fantastisk overblik over den globale biodiversitets-slash-klimakamp. Mm. Tak, det var så lidt. Tak for det. Jeg hørte i sidste afsnit, i afsnit 210, at I ikke helt vidste, hvordan man måler temperaturen tilbage i tiden. Jeg er kandidatstuderende i fysik med speciale i klima, og de seneste år har arbejdet med det, der med et fint ord kaldes Paleoklimatologi. AKA, hvordan klimaet var i fortiden. Paleontologi, det kender vi alle sammen. Det er det, vi gerne vil være efter. Ja. Vi har set Jurassic Park og mm. øhm, En af, ja, så ikke. CO2, men øh, temperaturen i fortiden. En af de måder, vi bruger til at bestemme temperaturen tilbage i tiden, er D180, sagt delta O18. Øh, det har vi i Danmark faktisk været med til at opdage og udvikle. Det er, en, det er lidt teknisk, men hæng på. Der er forskellige isotoper af oxygen, som vejer forskelligt i øh, et isotop. Hvad er det, Alexander? Det er, hvis du har et eller andet grundstof, for eksempel oxygen, mm -hmm. så er der så har det et... et, et hvad Nogle hvad det, det bestanddele, hedder? det består af, ikke? Jo, det består af protoner, neutroner og elektroner. Ja. Og antallet af protoner afgør så, hvad det er for et grundstof, der er tale om. Ja. Men antallet af neutroner, de er jo neutrale. Protoner er positive, elektroner er negative, neutroner er neutrale, der er i navnet. Øhm, det kan godt svinge, så hvis du har oxygen 16, så er der vist 0 neutroner. Hvis du har 17, er der 1 neutron. Hvis du har 18, er der 2 neutroner. Og jo flere neutroner, der kommer til, jo tungere bliver det så. Så det er isotoper. Okay. Nogle vandmolekyler har de tunge oxygen 18 isotoper, mens de fleste har lettere oxygen 16. Den danske forsker, forsker Willy Dansgaard tænkte, at der måske var en sammenhæng mellem temperatur og hvor meget oxygen 16 og oxygen 18, der er i regn. Derfor da der en dag var en kuldefront på vej over København, som skulle give regn, samlede han vand i et reagensglas. Det regnede dog mere, end metrologerne havde forudsagt, så han endte med at bruge potter, panner og tomme ølflasker. De efterfølgende... Da han efterfølgende lavede målinger, viste det sig, at han havde ret. Der er et helt klart skift i, hvor meget oxygen 16 og oxygen 18, der er i regnen, da kuldefronten kom over ham. Det var ret genialt, men han lavede endnu en genistreg. Han indså, at indlandsisen i Grønland er et er gammelt nedbør. Så hvis man nu borede i en iskerne og målte netop de forhold, så kunne man se, hvad temperaturen var i fortiden. Derfor har vi siden 1960'erne til i dag boret iskerner verden over. Herfra kan man skabe temperaturgrafer helt tilbage til næsten for en million år siden. På disse grafer ser vi så både istider, mindre svingninger i istiderne og opvarmninger, som vi mennesker laver med venlig sådan Jonathan Melcher. Fandme. med Tak, Jonathan. Det er der, hvor jeg igen kan mærke, at... Uha. Men det var noget med de der kerneboringer i noget indlandsis og sådan noget, ikke? Jeg troede bare, det var de der små luftbobler. Nej. ja. Men det viser det sig så ikke, at det er. Ja. Det er jo i vandet, der ja. fruser til. Ja. Og ja. det er så, det var sådan, og det vidste jeg faktisk ikke. Men så kan man så se, ja, som sagt, hvis det er koldt, og hvis det er varmt, mm. så vil den øh, isotop, der er af oxygenen og alle h 2 altså der er jo oxygen i vand, øh, der vil isotopen, balancen mellem de to isotoper, så vidt jeg kan forstå på det der, mm. det forhold mellem dem vil så svinge, så man kan se, hvis der er super mange oxygen 16 i, så ved man, så er det en temperatur, hvis der er mange 18, så er det en anden ekstrem temperatur, mm. og så alt efter, hvad forholdet er imellem de to, om det er en 60, 40, en 30, 70 osv., så kan man se, hvad temperaturen har været. Og så er det jo det på, når du bor ned igennem isen og laver sådan en kerneboring, så ved man, hvor langt man er tilbage i tid, alt efter hvor langt du er nede. Og så kan man se på vandet der og forholdet mellem oxygenmolekylerne eller oxygen øh, atomerne og så kan man sige sådan, ja, nah, så siger den temperatur der og der. Det er godt, vi har nogle kloge mennesker. Blinde. Jeg skulle lige til at sige, altså, at det er, jo, det er jo ikke fordi... Det, det vi snakker om, er ikke altid en eksakt videnskab, men det er ofte, når folk skriver en med et eller andet, så er man sådan, puh, hvad, det er fandme ikke eksakt videnskab, det der. Ja, jeg sidder nogle gange tilbage og sådan, åh, oh, ja, jeg er så dum. Jeg, jeg er bare en lille dum mand. Så det er simpelthen den måde, man måler temperaturen på tilbage i tiden. Så når, at du ved, der bliver givet det der argument med, at det kan bare være udsving og bla bla bla, som der nogle gange bliver kastet lidt omkring sådan. ned, Så er man sådan, ja ja, men der er altså også nogle kloge hoveder, der sidder og viser, at det er altså ikke bare for sjov, at man siger, at udsvingene de er lidt... Øh, de næste, skal, man skal se holde med dem. Næste gang, jeg bliver konfronteret med hende, der tror jeg, jeg vil åbne mit counterargument med Prøv at høre her. Prøv at høre her. er den. Ikke også? isotop på bebe for helvede. Tak for i dag. Tak for i dag. Farvel. Ha' det bra.